Okay, nu går vi vist i gang. Sådan. Og vi fortsætter lige, hvor vi slap fra. Det her, det kommer så til at blive del 2 af Atlanta Let's Play. Okay. Giv mig lige 2 sekunder. Så vi går i gang med operation aflytte Dimitris kontor. Eller... Der er nok en mere også. Jo. Eller følg Dimitri. Hvad for en siger du? Hvad for en tager vi? Den der eller den der? Jeg har lagt mærke til hatten nu. Dette falske maleri med mikrofon. Du skal bare snige dig ind på Dimitris kontor og bytte det ud med originalen. Fedt. Kan vi så høre, hvad han snakker om nu? Ja, jeg tænkte, at det kunne være lidt lettere, når vi kan høre, hvad der sker derinde. Men pas på kunsten. Bliver det blot det mindste beskadiget, er maleriet ødelagt. Kan vi ikke samle de der? Den besked, du har fundet, viser sig at være en form for spor. Jeg vil tyde den her i det sikrede hus. I mellemtiden kan du prøve at se, om du kan finde flere spor. Nå, jeg troede, at vi havde samlet alle de der. Oh shit. Det er okay. Jeg har aldrig været så god til at gå direkte til sagen. Dejligt, okay. For den indirekte vej er helt deroppe gennem luftkanalen. Og jeg er en tusind bedste ven altid gennem en anden muskel luftkanal. Nej! Det var ikke meningen, det der. Okay, igen. Okay, på et eller andet... Vi skal forekomme derovre, så er vi nødt til at gå igennem lyseskruen her, og så... den der. Hvordan fanden kommer vi derovre? For helvede! Okay, nu tager jeg det her seriøst, Det er bare mig, der har lige lidt nu. Okay. Det er godt planlagt, det her. Okay, så er det roligt her.
sådan der. I hørte Dimitri højt og tydeligt. Nu vil jeg kaste kratten videre til verdensklasse knægterne i diskoteket. Salget og krydderi går op og op, op. Lad krydderiet flyde. Og du er lige derhjemme i det salget. Til produktion af falske penge. Bedste drop i verden var, det siger jeg jer. Hold dampen oppe med mine nye krotterrykker på rigtigbladet. Vi vil aldrig kunne trække os tilbage tidligt. Er I med på, hvad jeg siger? Sådan der. Nu hedder, hvis vi havde samlet alle de der 30 flasker der, så kunne vi have åbnet den her flaske, nej, eller bankboks her. Men det har vi, åbenbart så har vi ikke samlet dem alle sammen. Så nu her, vi er bare nødt til at bare gå videre i missionen. Hvis det lykkes dig at få det originale maleri tilbage til mig i et stykke, kan jeg sælge det gennem mine internetforbindelser og score os kassen! Oh yeah. Det var nemt job. Okay. Run for life! Sådan der. Så er den mission færdig. Det næste, hvad var det for en, du var... Nå, jeg skulle følge Dimitri. Du skal undgå at blive set af vagterne med lygterne. Bliver du opdaget, kan du løbe væk ved at holde R1-tastet ned. Jeg tænkte, det siger du ikke. Det er faktisk noget hjælp. Så er det mission Følg Dimitri. Den skal vi tage i gang nu. Jeg har lige opsnappet en e-mail fra Dimitri. Han har bedt sine vagter om at ringe på bådens klokke, når kysten er klar. Når kysten er klar til hvad? Det er jeg ikke helt sikker på. Prøv at lægge mærke til den her slejshat, som jeg faktisk har. Så kan det være, at vi finder ud af, hvad han skjuler. Dimitri! Jeg kan lide den der musik der. Dom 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 dom. En god plan, det er altid at holde sig op på tagene. Der. Så kan vi nemlig altid følge ham. Hurra, hurra! Nå ja, hvad var det egentlig, man fik, hvis man åbnede den der bankboks der? Nå ja, det er nok ganske okay. Men jeg tror ikke, man kan bruge den til noget. Nå ja, jamen, jeg tror ikke, man kan bruge den til noget, så hvis jeg der. Yeah.
se lava oppe fra vandtårnet. Kom længere ned, så du bedre kan se. Hold nu op, mand. Men ja, det er sådan en grin, der tager mig at tage sin hemmelige vej. Var det en knap? Var koden en knap, eller hvad? Hvad skete det lige der? Han havde ingen anelse om, at vi så med, da han indtastede den hemmelige kode. Øjeblik. Det ser ud til, at døren der fører ind til natklubbens vandpumpe. Original kode. Bare en knap. Okay. Så det ser ud til, at det er Murrays tur til at gennemføre en mission. Så er vi afsted til den sikrede hus. Go, go, go. Men i mellemtiden, så kan vi jo... Nej. Jeg troede, vi havde en eller anden penge. Vi havde penge nok til at gå købe et eller andet. Vandpumperummet og sabotere det. Jeg ved ikke. Hvordan skal jeg komme forbi laserne? Du skulle kunne ødelægge strømkassen ved at kaste noget hen på den. Tryk på cirkelknappen for at bruge trampebevægelsen nær ismaskinen, så du kan få en isblok. Tryk derefter på firkantknappen for at kaste blokken over på strømkassen. Okay, tryk på cirkeltasten for at samle noget op, og firkanttasten for at kaste. Nu behøver man ikke at bruge det der is-ting der. Is-tumper der. Hvad står det der? Murray, du er stærk. Prøv at samle de andre ting op i rummet. Fjenderne bliver slået ud, kan samles op med trampebevægelsen. Kast noget hen på vagten. Hop så derover og tag ham op med cirkelknappen. Oh yeah. Jeg ved ikke, Duffmaster, men lægger det for dig, eller hvad? De fjolser, de gør det for let for os! Okay, gutter. Jeg har lavet en plan, der skal føre os frem til Clockworks styrefjer. Men der er et par ting mere, vi skal have gjort, før vi kan begå kuppet.
Først skal Sly ud og lege lommetyv i teateret, så vi kan få adgang til kontrolcentret for projektørerne. Når det er gjort, vil vi kunne slukke for al sikkerheden i lærheden. Hvad sagde jeg, om det er nettet for dig? Om billedet har du eller sådan noget? Sorry, vi får brug for dine muskler til at få fikset alarmerne udenfor. Der skal ikke være noget, der alarmerer vagterne, når vi laver jobbet. Og endelig skal vi ind i diskoteket for at få løsnet spejlkuglen. Tro mig, det er alt sammen en del af planen. Dæmpe alarmerne, eller lommetyv i teateret, eller møde i Måneskin. Jeg tror, jeg tager møde i Måneskin. Vi skal i orden. Stop der, Cooper. Betjent Nila. Endnu en politikvinde, der er varm på min skygge. Helt ærligt, jeg førte dig hertil. Så den der klovbandefortalelse var et spor. Hvorfor hjælper du mig? Jeg er ikke så firkantet som Ramos. Jeg er godt klar over, hvilken trussel Clockwork-delene er. Og jeg kan ikke lide, at der er nogen som klovbanden, der bruger dem. Så der skal en tyv til at fange en tyv? Noget i den retning. Men hvis jeg skal kunne stole på dig i denne sag, skal jeg være sikker på, at du kan holde dig oppe. Bogstaveligt talt. Bogstaveligt talt. Du må ikke komme bagud. Sly, hold R1-tasken nede for at løbe. Du skal holde tæt med betjent Mila. Ja. Kom nu langsomt. Okay, det er nok mig, der synes, det er sjovt. Nå. Kom nu langsomt. Se op. Hvis du forlader dette område, opgiver du det aktuelle job. Jeg mener. Forlader området? Hvordan? Nå. Det er meget. Nå. Vent for. Jeg må indrømme, det er hende, der er lidt langsom nu. Det er hende, der skal følge med mig. Kom så. Go. Kom nu. Hvor fanden skulle du gøre det for? Ups. Den kommer først. Jeg vandt! Flot klaret, Sly. Vi skal nok få et godt samarbejde. Godt, du er indforstået. Okay. Juridisk set kan jeg ikke komme ind i Dimitris natklub uden en kendelse. Men tilfældigvis har jeg en nøgle til bagdøren, som en person, som du kan bruge, som du har lyst. Jeg er sikker på, at vi vil få et godt samarbejde. Der vil blive brug for mine ødelæggelsesevner til jobbet inde i diskoteket. Og tag tilbage til det sikrede hus. Jeg vil være klar til at tage på feltarbejde, når du kommer. Okay, der var endnu en mission der. Den tager vi lige.
Okay, Sly. Der har du strømkasserne, der fører hen til området med trykpressen. For at ordne dem, skal du sætte en splejseklemme ind i projektørerne der. Beklager, Bentley, men de der ventilatorer drejer alt for hurtigt til, at man kan komme forbi. De kan gøres langsommere fra kontrolpanelet her. Men du skal stjæle en masse for at komme derhen. Vagterne bærer rundt på nogle særligt skrøbelige nøgler, der vil blive ødelagt, hvis du angriber. Du skal sørge for at stjæle deres nøgler, før du nakker banditterne. Du stjæler på vagterne ved at snige op bag dem og trykke på cirkelknappen. Jeg husker alt for godt den her mission. Jeg plejer altid at fail i den hele tiden. Det glemmer jeg aldrig. Nogle gange skal der graves lidt. Oj. Shit! Ah! Fuck! Ah, fuck! Okay, run! Okay. Men ikke... Hvor er det, der er fedt? Skal vi tage på det der? Nå. Samurai. Jeg har hørt, at der er en vaskerbjørn til Fremlanders. Oh shit! Aaaaaah! Gem dig et eller andet sted. Hvad fanden? For at fortsætte spillet skal du ind til det. Hvad? Hvad snakker du om det? Okay, det gav ingen mening, det der. Nå. Hvor fanden skal det lige der? Nu. Det er jo for helvede. Hvad nu? Hvor skal du lige være på? Ej! Ej! Kom nu videre. Det er jo godt. Okay, det var det. Mange lige var mindre. Shit. Sådan der. Okay, han ser flimmer-tv.
fik jeg den. Flimmer TV. Dårlig vits. Godt gået, Sly. Gå nu over til kontrolpanelet og sænk farten på vifterne. Okay, jeg tænker lige, hvorfor fanden har der, er der 6 nøgler til at kunne åbne en ventilatorkontakt? Det ser ud til, at vifterne er stoppet. Gæng mening. Og brug dem til at komme oven på lysekronen og sætte splejseklippen på. Job udført. Nå. Nu skal jeg lige have den næste mission. The mission. Kun gået en halv time, nå. Hey Sly, du kan stjæle fra alle vagterne omkring natklubben. Prøv at finde nogen, der har noget skidt i baglommen. Vi kan pansætte sagerne for en masse mønt, når vi er tilbage i det sikrede hus. Okay, det næste mission, det er så Bendis mission. Disco et eller andet, eller så. Sådan. Står der. Og det skulle... et eller andet. Sparta! Hey! Sparta! Nå, det er ikke. Okay, væk. Vi kan købe den der røgbombe der. Spændelig. Vejtagende Bentley ikke kan... Vejtagende Bentley ikke kan flyve der. Hvad er det? Hvad? Hva? Nå. Okay. Nå, er du der, var det ikke? Der var den. Ej! Jesus. Jeg nåede ikke lige at her, få et bombetekst på der. Okay, Bentley. For at komme forbi laserhegnet, skal du først sprænge det i luften. Tryk på trekant-tasten for at smide en bombe. Og kom så væk derfra, før den eksploderer. Godt klaret. Brug nu din sovepil til at komme forbi vagten. Bonanza. Smid en bombe på ham, mens han er nede, så han bliver ude.
med derude i marken. Fint. Det går fint. Jeg skal bare lige bombe alle søjlerne, der understøtter diskokuglen. Så kan jeg komme ud. Hvad er det for noget med en diskokugle? Dens nedslag vil ryste påfugle skiltet foran natklubben. Løs fra det bolde. Jeg kan altså ikke tale lige nu. Jeg må videre. Hold jer i sikkerhed. Lige gå og se der. What the f... Nå. Okay, det lignede en eller anden guitar Elvis Presley japansk fyr. Så. Nå, det er nok. Og masser af penge til mig. Nu bliver jeg opdaget. Okay. Nu er der ingen mere. Go. Min sidste... Hvor er det? Hvad? Oh. Det er en god idé, der var den. Ah. Woohoo! Disco first. Okay. Åh, skal vi gå helt forfra nu? Nå, jeg ved ikke, har du det? Nej, det er ikke. Nu er det lige meget. Vi er nødt til at gøre det. Helt forfra igen. Og nej, jeg gider fandme ikke at bruge dig. Kom da! Woo! Hop, party! Nej. Disco fest! Eller ikke. Bente, vi kunne mærke det hele derhen til det sikrede hus. Og du havde ret. Halvdelen af boldene på påfugleskindet sprang af ved nedslaget. Okay, så skal vi tilbage igen. Nej! Ja, det er det. Det er nok den sidste mission for i dag. Og så her kommer den ultimate, så kommer den aller sidste mission i den her, eller sidste operation. Og vi skal lige først til det sikre hus. Ja. This is Sparta! Run.
Okay, hvor var den henne? Det var den. Okay, det var derude. Ja, det kommer til at blive den sidste mission, så den her, ja, så der er det næste, så den her tager den aller sidste operation næste gang. Yep. Ja, så i orden. Der skal nogle seriøse muskler til, Murray. Du er den eneste på holdet, der kan gøre det. Du kan samle ting op ved at trappe. Kast så tingen på alarmhornene. Held og lykke, min ven. Det kan godt blive barskt. I ånde skal mærke min vrede. Jonas, hvad er det med min røv? Hey! Så. Ja, ja. Hold penge! Sådan der. Hvor er den næste? Skal vi hælde derovre? Kom nu. Okay, det var lidt bedre. Sådan der. Okay, jeg vil høre. Lige efter det her, så stopper jeg. Jeg håber, du kunne lide det her, Darth Master. Okay, drenge. Dominobrikkerne er alle på plads. Nu skal det store slag stå. Først skal Murray hjælpe mig med at bryde ind i det gamle vandtårn. Derfra skulle jeg kunne lukke ned for springvandet. Dimitri vil garanteret sende nogen ud efter lastvognen. Sly, du stjæler nøglerne til lastvognen, når gutten her kommer. Giv dem derefter til mig og Murray på pladsen. Vi stjæler lastvognen, mens du klatrer op på påfugleskiltet på toppen af natklubben. Når du er i position, skyder Murray spillet fra lastvognen op til dig, og så bruger vi det til at trække skiltet ned. Hvis mine udregninger holder stik, vil nedslaget skabe en indgang til trykmaskinerummet. Så hopper du ind, Sly, okay, tak for det. Og tager okay. Clockworks styrefjer, og vi er skredet. Jamen,
Nu ved jeg ikke, om jeg skulle have en eller anden person med, som skulle være med til at snakke sammen med mig. Skulle jeg have det måske?